Så er vi tilbage igen. Undskyld, jeg ikke får filmet så meget. Men det er på grund af, at jeg ikke har tid til at filme så meget. Og så glemmer jeg det også meget. Så ja, det er på grund af, når vi står på ski, så glemmer jeg det tit, at jeg skal filme. Ja, så jeg filmer ikke så meget. Hvis jeg husker det, så gør jeg lidt. Hvis jeg ikke husker det, så filmer jeg ikke så meget. Så det må jeg lige leve med. Ja. Men nu er vi i hvert fald tilbage, og vi har lige spist morgenmad. Og jeg har næsten fået alt mit skitøj på. Jeg skal bare lige have en fed, blød jakke her og strømper. Og det er faktisk det eneste, jeg mangler. Ja. Og i dag, der skal Ida stå på et ski. Nej, far, jeg Det skal hun lære at dreje på en enkelt ski. Så det bliver lidt spændende. Det skal jeg ikke. Jo, du skal. Nej, jeg skal. Jo, det har jeg lige sagt. Du skal du også. Det skal jeg ikke. Det har jeg bestemt, og min far bliver ved med at sige, at jeg skal. Det her teltet, her posen, og her er LED-lyset. Ida, er du? Nu skal vi ned til alt. Men så kan jeg gennem bakken. Er du god, Ida? Hej Tobias. Ida, så drej lige lidt også, ikke også? Så det ikke bare bliver lige ned. Ida, vent. Ja, men jeg kan jo nødt til at følge med dig jo. Det her er så asfalt. Ja. Du må hellere sige det igen. Det her er så asfalt. Så du skal bare igennem asfalt.
Vente, Ida. Ida, vente. Jeg tror faktisk ikke, der var andet at sige, så vi vender tilbage, når der sker noget.